Nej. Okay, så hvad for det? Hey! Det første spørgsmål er, hvad for et spil kan I godt lide? Jeg kan godt lide Alternativ. Og nej, nu er I to. Samme her. Og hvad for en næste spørgsmål? Minecraft! Hvad for en slags chokolade kan I godt lide? Lyk chokolade med lappen. Jeg kan godt lide. Er det overhovedet spørgsmål? Ja! Fuck, jeg er bare dårlig til at gøre. Også fordi jeg giver høretelefoner på. Ja, jeg kan også hvide chokolade med mig. Hvid chokolade med mig. Du kan bare putte med hvid chokolade. Okay. Bror! Har vi mere derude? Den har vi. Okay. Vil du læse det næste spørgsmål op? Hvilket land kan I bedst? USA, London, Danmark, Tyskland, Sverige, England. Også Ukraine. Ja. Ukraine! Er du med Ukraine? Ja, næste spørgsmål. Hvad for en fodboldspiller kan I godt lide? Hvordan kan du se det? Der. Okay, jeg kan godt lide Ronaldo, Leonardo, eller... Leonardo? What the fuck? Hvem er Leonardo? Messi og Ronaldo. Og... Simon Makina, Aka, Åh ja, Aka, Daniel Aka. ja, okay, ja. Mikkel. Køsser. Nej. Okay. Ej, det var sjovt, at han lige sagde det. For det næste spørgsmål. Hvad for en bokser kan I godt lide? Mikkel Kessler, Morten Axel. Og det er en sidste. Ej, Mikkel Kessler. Hvad for en kendt person kan I godt lide? Jeg kan i hvert fald ikke lide Justin Bieber. Jeg kan lide Tuesday. Der er... Og så er der... min mor. Nej, for helvede. Det gælder ikke mor. Okay, hvad hedder I? Jeres forældre og børnebørn. Jeg har ikke engang svaret på det første spørgsmål. Helliger. Hvad hedder dem i din familie? Henriette, Glenn, Niklas, Louise, Isabella, mig, Christoffer. Så er der ikke Så jeg har kun 3 i min familie. Så det er kun 3, men derhjemme, så har jeg mor. Yeah. Og min lille søster. Yeah. Og min far. Så kan vi se fodbold. Fodbold i aften. Super. Vi ses. Martin, ja!